bliver tidligere involveret i projektet, som set fra jer som rådgiver? Det kan have rigtig god og stor betydning, hvis det er en, der vil lægge det i det, der var tanken og intentionen bag det. Og det har ret meget at sige, for man kan sige, hvis ikke de går ind i det, men tænker lidt mere, at de kommer til at, hvad kan man sige, behandle det lidt ligesom en hovedentreprise, men hvor bare tingene skal defineres uden at ligesom åbne lidt af sig selv og give lidt med, så får man måske lidt mindre ud af det, end tanken var. Altså lige nu på den her sag i Håby, er det jo lige nu, at det ligesom favner, og bordet fanger. Og det har vi gjort meget ud af. Det er den erfaring, vi har taget med os at sige, prøv ligesom at involvere jer rigtig meget i det nu, fordi det skulle gerne være givet godt ud, og I skulle få, hvad kan man sige, få en bedre case ud af det i alle parametre. Altså det er lige fra bygbarheden til økonomien og til arbejdsmiljøet. Fordi hvis man går ind i det med fuld, og det synes jeg, de har gjort her, de har involveret dem, der skal. Ja, både på ledelsesniveau, dem der ligesom tegner firmaet, men jo også på den operationelle niveau, altså byggelederen, der er i gang med at lave en tidsplan og sådan nogle ting. Så det virker meget lovende. Hvordan medvirker I selv til, at der bliver et godt arbejdsmiljø ude på byggepladsen? Det gør vi jo ved at holde os, have noget know-how og fordele det internt i huset. Vi har omkring 8, der kører byggesager hele tiden. Og de kører det jo fra stort til småt. Det er vi begunstiget af, kan man sige, hvis vi også skal bruge det. Og det mødes vi så cirka en gang i hver anden måned, der mødes vi alle sammen, sådan, nu er det så lidt mere teamsagtigt, men ellers fysisk. Og så har jeg sådan nogle møder individuelt med nogle lidt mindre grupper, der hvor de nu sidder og opholder sig. Nogle af dem er lokeret nogle forskellige steder. Den viden, den prøver vi at bære rundt. Så det er den første del. Den anden del, det er jo så også at have den respekt, der følger med, det er at holde øje med nogle byggerier. Altså både respekten for, at det er bygherrens penge, der bliver brugt, så de skal bruges fornuftigt, som den ene. Og det andet er jo, at det skal gøres under nogle betingelser, som fungerer. Og det vil sige, at man følger de regler, der er. Og det gør vi jo ved sådan en sag her. Det gør jo, at vi siger, at vi er bygherrens forlængede arm. Vi har fået overdraget også den stafet, der hedder sikkerhedsdelen. Så vi er med til deres sikkerhedsmøde, til trods for, at vi jo primært er observatører. Claus er også velkommen, men reelt set, så skal vi gøre det, og det har vi også sagt ja til at gøre. Og så får vi jo selvfølgelig lavet sådan, at vi er en del af det. Og det gør jo også, tænker jeg, at vi får hånden lidt mere med på globepladen, men vi får også noget engagement i det. Altså jeg har også nogle folk, der så også går op i det, og også ærger sig lidt, når de har fået i et udbudsmateriale har fået skrevet den forkerte stilladsklasse, og det viser sig, at den skulle lige have været en tand højere op, fordi det her skulle jo også laves, og det har man måske glemt, fordi det var en lille ydelse til måske en 50-100.000. Så det know-how, det bruger vi også sådan firmamæssigt til at fordele, så vi bliver flere, der ved det, og så på den måde måske også i sidste ende har et bedre produkt. Hvis du skulle give et godt råd til en almen bygherre, der skal i gang med et byggeprojekt omkring arbejdsmiljø, hvad skulle det så være? Jamen, så synes jeg, at i første omgang, så skal han jo typisk finde ud af at vælge sig en rådgiver. Så skal han jo tænke over, om det er nogen, der har det know-how, altså nogen, der har prøvet det her før, og der gør det løbende. Og det er ikke bare noget, de fortæller om, ved at de har en masse pjæser og en masse tekst omkring det, men også fysisk ved det. Det vil altid være en god ting. Og have den tilgang, at man kan se det i nogle praktikere. Og jeg mener, i sidste ende bliver byggeriet ikke bedre end de mennesker, der er på alle niveauer. Og derfor tror jeg, at praktikerne op til bygherren er det gode bindeled i hvert fald set i forhold til det. Det er den ene del, og den anden, det er jo så også, at man må lade være med som bygherre og ligesom sige, så man bare kastet stafetten helt blindt over til nogle andre. Der skal man også selv være en del af det, få spurgt ind til det og få skimmet materiale. Der er ingen grund til, at man måske skal læse det fra ende til anden, men se, at tingene foreligger. Og sådan kende lidt til, hvad kan man sige, dagsordenen i forløbene i byggesagerne. De er jo vidt forskellige. Det her, det er jo et eksempel på et tidligt udbud, andre gange, der kører man det jo helt væk, og andre gange, så er det ud til en totalentreprenør, men ansvarsområderne er jo ikke ændret sig af den grund. Så derfor kan man sige, involvere sig i det og vise noget engagement i det. Det smitter også af, tror jeg, også på de mennesker, der på den anden side af bordet skal hjælpe ham.